Så tror jeg, vi er live. Hej, jeg hedder Torben Sørensen. Jeg er tekniker hos Syngenta. Og i dag er jeg taget her til AgroLab, hvor vi har et gødningsforsøg her i Haivido-sorten, Bazooka. Forsøget her det blev sået cirka 2. uge i september og med 140 planter per kvadratmeter. For at kompensere for en efterafgrøde, det var ru, så har den fået 20 kilo ind i efteråret. Og så har den fået en tidlig gødsning her på foråret. Det, som vi gerne vil vise med forsøg, det er, hvordan den optimale strategi er i Haivido-sorterne og den optimale mængde. Vi kan prøve at flyve dronen lidt op her, så kan vi prøve at se på nogle af parcellerne. Som I kan se her, så er der kraftig farveforskel på mange af parcellerne. Den her, der står herovre, jeg kan gå over til den her, så kan I følge med her. Det er en 0 parcel, der har ikke fået noget gødning. Her, der har vi fået cirka 140 kilo ind, det er nok lige overkanten til at starte med. Men de andre hernede, der er blandt andet 30 kilo ind, der er 15 kilo ind. Og så rykker vi heroppe af, så kan vi se, at der faktisk er noget forskel på farverne. Så det vil sige, at når vi kommer helt op, så kommer vi op til, at der er fået omkring 100 kilo ind. Det er nogenlunde det optimale billede, vi gerne vil have. Og den står egentlig rigtig pænt med de her 10 sideskud. Men det er også tiden nu, at vi skal til at gødske anden gang. Så vores anbefaling herfra, det er, at vi får færdiggødsket vores parceller faktisk inden for den næste uges tid eller 2. Så vi kommer op på de her 150 kilo ind. Så opfordringen herfra, det er at blive færdig med jeres gødsning nu her inden for de næste 14 dage. Hvis afgrøden står med de sideskud, den skal, så prøv at blive færdig med den. Det var sådan en lille video her fra forsøgsstedet. Jeg vil prøve at tage dronen lidt med rundt nu her i løbet af vækstsæsonen og prøve at vise nogle live-film her på vores Facebook-side. Så prøv at følge med, så kan vi prøve at tage lidt aktuelle emner op, når vi kommer i løbet af sæsonen. Hej!